1960'erne, og fra 1969 kan man betegne musikken som en selvstændig genre, ikke mindst takket. Disse tre grupper var epokegørende for den nye hardrock-genre i begyndelsen af 70'erne. Jon Lord, der startede med at spille rhythm and blues, dannede i 1968 gruppen Deep Purple. Vi har spurgt Jon om, hvordan heavy-genren opstod. This sort of little Richard filtered through Jimi Hendrix. I don't know, somewhere in the time between Sergeant Pepper and a couple of years later, something happened. You know, the guitarist started to play louder, and Clapton has a lot to answer for. You know, the 45-minute guitar solo. It came through, the experimenting with rhythm and blues and so on. Efter sin spæde start på en parkeringsplads ved Høje Glasakse, kommer Deep Purple her på toppen af deres karriere fra en koncert i KB-hallen. Purple, Sabbath og Zeppelin udviklede genren og påvirkede en lang række af 70'ernes gruppenavne, som for eksempel The Freak. Grupper som The Free spillede en hård, tung, bluesbaseret heavy rock, mens den amerikanske heavy allerede i 70'erne fik en noget mere melodiøs klang, som hos Grand. Musikere i Danmark? Det er meget stilfærdigt. Det har været i de år, jeg har spillet indtil nuværende tidspunkt. Det er som om, der er ved at ske noget i øjeblikket. Som om, at bladene er ved at få øjne op, radioen er for øjne mere op, og der er nu også tv med hensyn til heavy musik. Men det har ligget meget dødt. Vi har været et par år tilbage. So whether it's hard, heavy or metal seems to depend on the person who's talking about it. I think heavy metal is meant to talk about a kind of music that has one volume, you know, which is very loud, and it doesn't move from that. I'd like to think that hard rock or rock and roll is a bit more sophisticated, just a little bit. We've always been pushed into the same bracket as Saxon and Iron Maiden, and I really don't think that we sound anything like them. I mean, if you're going to generalize, then yes, we're a hard rock band, but we're not a heavy metal band, you know. We do too many melodic songs to be pure heavy metal. Heavy metal, which I'm not putting it down, is a great form of music, but ours just stretches a bit further than that, I think. Iron Maiden are probably heavy metal, Saxon or Motorhead are heavy metal, but Def Leppard aren't. I don't believe Led Zeppelin were heavy metal. I think Black Sabbath were heavy metal. Judas Priest are heavy metal. Man bruger, altså jeg kigger efter et volley for at se om det er ordentlig musik, og så går jeg over og hører pladen bagefter for at få noget tjek om jeg havde ret. Siger du om det er pladen? Yeah.
Heavy-scenen er nu blevet så stor, at der er basis for at udgive et dansk heavy. Der var ingen interesse overhovedet, bare for halvanden år siden. Det er som om selskaberne har simpelthen, de har ikke haft lyst til at lytte til dansk heavy metal, det kunne ikke gøre sig. Men nu kan de se, at det gør sig, ikke? For der er masser af penge i det. Altså. Var der ingen danske pladselskaber, der ville have jer dengang I startede? Nej, altså vi, vores manager Ken, han var på en runde, hvor altså de steder, hvor han var, der synes de ikke lige. Jeg fik lige på det tidspunkt, det var ikke lige noget. Det var heller ikke, altså det er alligevel også et år tilbage, og de synes ikke rigtigt. Synes de, I var dårlige, eller synes de, at tiden ikke var moden? Jeg tror nok, det var fordi, de ikke var moden. Ikke? De sagde, altså ved nogle af pladeskaberne. De ikke var moden? Ja, jeg tror simpelthen, at nogle af pladeskaberne sagde de, at der var 50 baner i København, der løb fuldstændig lige sådan, som det materiale, vi lavede. Vi forsøgte andre danske pladeskaber bagefter, og sammenholdning, det lyder svært, men godt, ikke? Men det kan ikke sælge herhjemme, så det må vente nogle år eller sådan noget lignende. Men I har jo lavet plader. Ja, så måtte man gå til udlandet. Så sendte vi demobånd til nogle gode forbindelser, vi havde i London, som så sendte det videre ud til Holland og andre lande, og vi fik altså en kontrakt på et lille hollandsk selskab først. Ja, nu er Pre-Mesh jo blevet signet til CBS. Det er jo ret fantastisk, jo, ikke? Men der er andre bands på vej. Hvad er det specielt ved Pretty Mates, der gør, at de har muligheder? De har muligheder, fordi de kan skrive nogle gode melodier, som når du har hørt dem et par gange, stikker ud fra resten af den strøm af heavy metal, der er i øjeblikket. Og det gør dem til noget enestående på den led, at de er ved at lytte på både live-sammenhæng og på plade. Ja, er I klar? Okay, båndet kører. Det er lidt mere direkte, både at indspille og arbejde med. Det kræver ikke noget specielt, det kræver måske en lille smule mindre, altså i selve indspillingsfasen, at du så i selve mixefasen, i det øjeblik, du mixer sporene sammen, kan lægge nogle effekter på. Det er en anden ting, men det er ikke så broderet musik som for eksempel funkmusik med blæser og så videre. Den dobbes, ikke? Ja, det er vi enige om. Den skal dobbes. Ja, helt klart. De dobber en, det er, ikke? Jo. Prøv du igen? Jeg prøver bare at gøre det. Jeg prøver at høre, hvis vi gør noget. Nej, det skal vi ikke gøre. Prøv at komme og søge. Det skal være højere, skal det? Ja, lige sgu højere. Just a fantasy. Lidt af mig selv over det der. Det gør vi nu, vi er jo. Så.
at være heavy metal musiker i Danmark? Nej, det kniver lidt. Det, der er ikke de store indtægter, kan man sige. Det er også derfor, vi bliver nødt til at fokusere lige så meget på udlandet. Altså, der er ikke så stort i heavy metal publikum i Danmark endnu, selvom det vokser hele tiden. Men altså, i udlandet, der er det ligesom noget større, ikke? Det går bedre, det går fremad. Sagde Ronnie Atkins fra Pretty Maids. En anden markant dansk heavy rockgruppe er Mercyful Fate. Den her sådan er lårbenet fra et menneske, og her er vi skinbenet. Og det er så formet som en kors, hvorpå mikrofonen bliver sat på her. Den fungerer som mikrofonholder. I stedet for alle de her sædvanlige mikrofonholder, man altid ser, ikke? Der er noget specielt over det her, der er noget stemning over det. Du og dit band Mercyful Fate bekender jer til satanismen. Hvorfor gør I det? Det er hovedsageligt på grund af min interesse i det okulte. Som ved det, jeg skriver alle teksterne til bandet, så er det mig, der selvfølgelig påvirker det tekstmæssige. Altså, jeg skriver alle teksterne, så jeg skriver om mine store interesser. Det siger mig ikke noget at synge om motorcykler og den slags ting der. Det gør det ikke. Min hovedinteresse efter musikken, det er simpelthen okkultisme. Så har vi en bog her. Det er Satanbibelen. Og den har jeg altid med mig, når vi turnerer rundt omkring i verden. Og den ligger altid på vores alter, som også er en af de ingredienser, vi har med i vores show. Og for at snakke mere om det alter, så har vi også på frontsiden to korslagte gåsefjer siddende, som vi påstænker menneskeblod på scenen. Blod, som bliver tappet fra en af vores roadier. Og det er altså et satanisk ritual, som via hvilket vi byder Satan velkommen til vores koncerter og prøver at få ham ind i den koncertsal, hvor vi er, og få ham til at nyde det, vi laver sammen med alle de andre mennesker. Jeg ser tit folk stå med højre arm sådan og svinge tak til musikken i koncerter i Danmark. Ja. Med sådan et tegn her. Det her tegn, ja. Hvad symboliserer det nu? Eller symboliserer det noget overhovedet? Det har en gammel mening, som betyder, at det er en hilsen for de indviede. Men nu er det gået over til at blive tegn for satanisme, ikke? Det er givet med de to horn. Skal være visuelt, og vi prøver selv at spille på endnu flere sanser hos folk. Ikke kun det visuelle, og vi vil også det rent følelsesmæssige. Mm-hmm. Vi vil gerne have en lille skræk i livet på folk, når vi spiller, ikke? Fordi det giver dem noget ekstra, også når de sidder hjemme og hører pladen, og det var det, der skete der, og det er sket der, det og så videre. Skræk i livet? Ja, giv dem en, så de bliver en lille smule bange på visse tidspunkter af showet, fordi det igen, så kører det på nogle helt andre sanser. Hos mennesker, som giver dem en endnu større oplevelse, end de ellers ville have, hvis de bare stod og kiggede sådan. Hvordan gør du det? Hvad gør I det? Det er blandt andet, at vi brænder kors af på scenen, som giver folk, har jeg fået at vide, efter koncerter, en meget speciel følelse. Ikke noget med kultusklær og den slags ting, det er intet med det at gøre. Men det, at de ser levende ind på scenen, det giver dem noget specielt. What?
Hvad mener I om den del af heavy-musikken, som fokuserer på det okkulte og på satanismen? Ja, så altså, det er ikke noget, vi gør ret meget i. Men altså, ikke, dem, som tror på satan, de skal have lov at tro på det. Men altså, du kan tro på det gode, så man også tro på det onde. Men jeg mener ikke, der er nogen grund til at tilbyde det. Det synes vi i hvert fald ikke. Occasionally you always get the odd idiot band that are always singing about devil worship and stuff. But they just give bands like us a bad name, because you get into town in certain countries and vicars and preachers and what have you, they try and ban Death Leppard because we're devil worshippers, when, you know, and they think there's backward messages on all the records and things like this. And there's like one band that have got a bad name for it, and every other rock band that comes into town, according to these people, normally Salt Lake City or something like that, they believe that we're all the same, and we're not. You know, that if you're going to play in front of people, this is my message anyway, and at least do your best to be good at what you do. I mean, I have been disturbed in some instances by the lack of ability on the part of people who expect other people to pay money to go and see them. So any message that I might have might only be, along with the courage you need to get on the stage, you should also have a little bit of ability. Der er en større spredning egentlig hos det her publikum. Der er også en større venlighed end hos de sure punkere og de livstrætte livræbere. Du har havnet i en amerikansk heavy metal gruppe. Det var i efteråret 1980, flyttede jeg sammen med mine forældre til USA for at prøve at blive tennisspiller. Og det gik ret hurtigt i fisk. Og så havde jeg altid interesseret mig utrolig meget for heavy rock og sådan spillede sådan lidt som en hobby sådan ved siden af. Og så, da ligesom det der tennis gik helt i stykker, så besluttede jeg mig på at prøve at få noget op at stå med en gruppe og spille trommer og i den stil. Hvordan er heavy metal-scenen i Californien? Den er utrolig stor. Der er utrolig meget heavy rock og heavy metal. Den er lidt anderledes end sådan, som scenen er her i Europa, fordi den er lidt mere, som den var her i midt-70'erne, mere glam rock. We were celebrating the other night, Alex and I, the drummer, and we were up in one of the local hotelleries here. We were on the second floor, and we were partying and celebrating and patting ourselves on the back, as we are so often wont to do here at Van Halen. And
The next morning I woke up, I was in the lobby. I was laying on the couch in the lobby, and I was all bruised up, and I felt worse than usual when I get out of bed. And I went running up to the room. The door was locked, and there was nobody there, so I ran back down the lobby. I got Alex on the telephone. He was home by then. I says, Alex, what happened? He says, don't you remember? Everybody was so overjoyed and delirious and everything. About 5:30 this morning, you bet everybody that you could fly and jumped off the balcony, off the second story. Luckily, you hit some trees, and we found you in the dirt below. I says, I was that drunk? He says, you were. I says, well, you fool. How come you didn't stop me? He says, stop you? I bet him $100 you could do it. Det vil sige, den amerikanske heavy metal sound, og det image, som de fleste amerikanske bands har, det er sådan noget Kiss og Van Halen, den stil, med der ligger utrolig meget vægt på imaget. Og så musikken, jeg vil ikke sige, kommer i anden række, men imaget har i hvert fald virkelig meget med at gøre. I've always thought the British version was a little more raw, a little more hard-edged, perhaps a little more cynical. I thought the American style is very much, it's almost like you could play it in Las Vegas. It's more glam rock or? Yeah, somehow. I mean, not musically, it's very good. There's some, I mean, like Van Halen, it says, sensational guitarist, but it's very glossy, you know. They started rock and roll off your Bill Haley's and your Elvis Presley's, and then it was copied by English people. Then English people invented progressive rock, heavy metal, cut from the Kinks to Led Zeppelin, the Who, the Rolling Stones, and everybody tries to copy it. But America is too technical a place to have the feel of an English band, because people don't grow up in grubby streets in America. People that end up being musicians grow up with into a family that's got two cars and a big garage and a big house. They don't really know the poverty of people like the Mick Jaggers and your Pete Townsends, who probably grew up in a terrace house and had to make do with what they had, you know. And I think that actual situation influences their music, which just means that basically it becomes a copy of English music with better production because they've got better techniques. Jeg opfatter England som værende det mest nyskabende land. Yeah. Then the United States, and I think Europe is even heavier than the United States, right? I think it's on a plateau, and I think probably Europe is probably the heaviest place for music. I think it gets heavier over here. Sagde Darby Mills fra den kanadiske heavy rock gruppe The Headpins før en koncert i København. Men hvorledes er det danske publikum? Er det entusiastisk? Nej, altså svenskerne, de er meget med. Det er nok det førende i Skandinavien i hvert fald. Det er helt sikkert. Jeg synes, de er lige så meget oppe på duberne som England. Det er som om, at folk i udlandet giver sig mere til musikken. De reagerer kraftigere på det, man siger til dem, og mens man spiller musikken, så der er en meget kraftig reaktion. European audiences are very vocal. They're great. We've enjoyed playing over here on the Whitesnake tour. We've gone through Germany, over to England, and now in Scandinavia. And we found the audiences, just like they are at the football games, very loud and great to play to. Der er nogle ting i heavy metal, som er så, hvad skal jeg sige, slidstærke, så de vil være der altid, og så vil det være mere eller mindre et modefænomen måske. Men jeg tror ikke, at det sådan kan forsvinde helt. Det tror jeg ikke på. Altså, scenen vokser da gradvis. Det er da helt sikkert. Den er da bedre nu, end den nogensinde har været. Men jeg håber da helt afgjort, at den bliver bedre. Altså, man kan da også se, at der kommer flere og flere band rundt omkring i de danske byer.
Det er ikke en døgnflue. Det er det ikke. Så jeg tror på, at den er kommet for at blive i Danmark. Det er helt sikkert.